3, 2, 1, kom nu! Nej, en Mina Minion mere! What? Ej! Okay, vi har seriøst været volduheldige, vi har fået 3 Mina Minions, hvad sker der? Hvad er chancen lige for det? Først alle sammen, og hjertelig velkommen til endnu en ny video her på min kanal. I dag så sidder vi inde på min ø, fordi det her det er simpelthen næste episode af min Skyblock-serie. Så i hvert fald, hvis I gerne vil se mere Skyblock, skynd ned allerede nu og smid et like. Det kan være super, super fedt. Inden vi lige starter, kommer dagens subscriber også lige op her. Så i hvert fald, tillykke til dig med at blive dagens subscriber. Hvis man også godt selv kunne tænke sig at blive dagens subscriber, ligesom den person, som er på skærmen lige nu, så skal man bare lige skynde sig ned og abonnere på kanalen. Så skynd dig ned, tryk på den røde knap, hvis den ikke er, eller ja, hvis den er grå, så behøver du egentlig ikke trykke på den. Men tryk på den røde knap, hvis den er rød, og du ikke har abonneret endnu, og så tryk på klokken, fordi jeg ved, at der er nemlig ikke særlig mange af dem, der ser mine videoer, som der er abonneret i forhold til, hvor mange der kunne være. Fordi jeg har været inde og læse nogle statistikker og sådan noget. Der er cirka 40%, som der ikke er abonneret på min kanal. Så det vil sige, 60% er abonneret, og så er der 40%, som ikke er. Så jeg ved, der er rigtig, rigtig mange af jer, der sidder lige nu og ser mine videoer, som ikke er abonneret. Så hvis du ikke er abonneret endnu, skynd dig lidt ned og abonner. Det kunne være super, super fedt i hvert fald. Vi runder næsten, eller jeg ved ikke, vi runder i hvert fald snart 65.000, så det kunne være sindssygt nok at ramme dig inden for de næste, det ved jeg ikke, jeg ved ikke, hvor lang tid der går. Men i hvert fald, det kunne være sindssygt at ramme det meget, meget snart i hvert fald. Så skynd jer lige ned og abonner. Det kunne være virkelig, virkelig sødt af jer i hvert fald. Men i hvert fald, vi sidder herinde lige nu, som I kan se i min inventory, så har jeg nogle keys her. Jeg har både merch keys og Halloween keys, så i sidste video, der havde vi nemlig kun Halloween keys. Så i dag, så har vi simpelthen også fået nogle merch keys, og dem tænker jeg, dem kunne vi godt lige prøve at åbne nogle af i dag. Fordi det har jeg simpelthen, ja, det havde jeg glædet mig lidt til, og det er sådan, at det havde jeg virkelig gerne ville siden sidste episode nemlig. Fordi i sidste episode, der havde vi kun Halloween keys, men nu har vi både Halloween keys og merch keys, så jeg tænker, at vi skal prøve at åbne nogle af dem begge to. Derudover, så har jeg lidt... Jeg har sådan lavet lidt om på den her farm her, fordi jeg havde nemlig, jeg var sådan lidt træt af, at blæsene de gik ud til alle siderne. Så jeg har lavet lidt om på den. Jeg har fjernet blazebornersen. Jeg vil gerne have lavet en anden blazefarm et eller andet sted. Jeg ved ikke lige, hvor den skal være, men jeg vil gerne have lavet den et andet sted, sådan så at de ikke hænger sammen, sådan så at de ikke ryger ud til alle siderne. Og iron golemsene, de nakker også blazes nogle gange, fordi at hvis blazene de kommer til at skyde på iron golemsene, så bliver de sure på hinanden, og så nakker de på hinanden og sådan noget. Ja, de skal i hvert fald skilles ad, så det skal jeg have gjort. Det kunne også være, at vi bare skulle fjerne alle vores iron golemsborners og så sætte blazeborners i stedet for at lave den her om, til at de ikke kan komme ud til alle siderne. Det ved jeg ikke, om vi skulle lave det sådan, men jeg skal i hvert fald have lavet det om. Og det bliver ikke i den her video, det kommer til at være off-cam eller sådan noget. Men det kan også være på en stream eller sådan noget, det kan faktisk være meget sjovt. Hvis I gerne vil se en stream, hvor jeg laver om på min farm eller noget, skriv lige ned i kommentarfeltet. Men vi skal i hvert fald over til spawn nu med de her keys her. Som I kan se, så har jeg også 7,5 billioner dollars ude i højre side. Det er helt sindssygt. Vi kan købe os op til, at vi har en masse af de her blocks, og sådan så vi kommer op på nummer 1, tror jeg. Jeg ved ikke lige, de koster 200 millioner stykket, og der er, det vil sige, at jeg kan købe 5 per billion, ikke? Så, nej, det passer ikke. Jeg kan ikke tælle, det finder vi ud af. Vi prøver i hvert fald lige at gå til spawn til at starte med, og nu bliver mit fly slået fra, det var da lidt tosset. Okay, vi prøver lige at gå herover, så kan vi lige prøve at se, hvad det er, den højeste er level i. Er det 13 millioner? Nej, det er 132 millioner. Ej, det er meget jo. Okay, og jeg er på 2 millioner, hvad i alverden? Og ham der, han er på 8 millioner. Okay, vi kan godt komme op på leaderboardet, ved jeg i hvert fald. Så meget ved jeg da, men jeg tror ikke, vi kan komme op og slå ham der. Det gør nok helt sindssygt. Guyblock nummer 1. Det er lidt too much, men det behøver vi jo sådan set heller ikke, fordi at vi går jo ikke rigtig ud fra, at vi kan vinde den her konkurrence. Eller det ved jeg ikke kan, fordi det er mig, der har serveren, ikke? By the way, hvis I ikke har været inde på serveren nu, hvis I ikke har spillet ind på den, og hvis I ikke aner, hvad det er for en server, hvis I er helt nye og lost på det, så er det simpelthen min egen server. Det er Daily Life. IP'en er lige oppe i højre hjørne, så skynd jer ind på serveren, hvis I gerne vil spille sammen med mig og MC Kidbro og de andre YouTubere, som optager og spiller herinde. I hvert fald super hyggeligt herinde, og der er virkelig nice, og sådan noget. Det skal jeg jo selvfølgelig sige, fordi det er min egen server, ikke? Men der er faktisk rigtig, rigtig hyggeligt, og spillerne er søde mod hinanden og hjælper hinanden, har jeg set. Der er virkelig mange, der faktisk hjælper hinanden, hvis der er nogen, der lige kommer ind og skriver sådan, åh, jeg er ny og sådan noget, jeg ved ikke lige, hvad man skal gøre og sådan noget, så er det sådan, nej, skal jeg hjælpe dig og sådan noget. Det er virkelig sødt gjort af mange af de spillere, der er herinde. Det synes jeg virkelig, det er et fedt community, og det er ikke bare noget, jeg siger, fordi at det er bare min egen server, men det er det faktisk. Men jeg tænker, okay, prøv at se, de hjælper mig bare, de giver mig bøffer og alt muligt, de er bare så søde. Tusind tak, han vidste bare, okay, det er sødt. Ej, what? Halloween, det kan man sælge for vold meget, det her. What? Tak. Han havde simpelthen en Halloween spawner. Jeg ved ikke, kan vi lige prøve?
Ja, sådan der. Han havde sådan en her Halloween spawner, og de dropper, eller det spawner zombie pigments, og der kan man få nogle af de her spindelvævel her, fordi de her zombie pigments, de dropper Halloween spindelvævel. Og de er vold mange penge værd. Prøv at gå herind, eller det kan I selvfølgelig ikke gøre, men nu prøver jeg at gå ind i shoppen, så kan I lige prøve at se det. 750.000 per spindelvævel, det er rimelig mange penge, sådan der vi tjente lige 1,2, nej, hvad var det vi tjente? 12 millioner. Tjente vi lige 12 millioner, det er så mange penge der. Det var rimelig lækkert. Jeg tænker lidt, skal vi prøve at åbne Halloween-kisene først? Dem kender vi jo. Vi kan selvfølgelig også lige undersøge dem her. Vi vil rigtig gerne have dem opsaget. Det kunne virkelig være lækkert. Og en looting amulet kunne også være rimelig fedt. Merch-svær, det er det bedste svær, som der er på hele serveren. Det kunne være fedt, hvis vi fik den. Vi har Halloween, eller vi har fire merch-kis, det var det, jeg mente. Så jeg tænkte, at det kan vi prøve at håbe lidt på. Ellers så, hvad var det her, man kunne få her? Det var, okay, det var Blaze Spawners. Det kunne faktisk også være rimelig lækkert. Og nogle Halloween keys. Okay, vi åbner Halloween keysene først. Og så ser vi, hvad vi får. Ej, vi har en Mina Minion. Okay, well, rip. Vi prøver lige igen. Kom så. 16 Blaze Spawners. Okay, det er fint nok. De der 16 Blaze Spawners, dem kan vi godt bruge. Okay, lad os prøve at se igen. Iron Gunner Spawners, det var mindre godt. Okay, vi prøver igen. Ja! Nej, vent, der har vi allerede. Jeg er ret sikker på, at vi allerede har den her, men jeg er ikke sikker. Okay, det er den sidste nu. Jeg vil sygt gerne, hvis vi lige går herhen. Jeg vil sygt gerne have nogle af de her Halloween spawners eller Halloween kitter. Det er seriøst det jeg helst vil have. Så vi håber virkelig på det. Seriøst, Mina Minion mere. Vi var virkelig, virkelig uheldige. Ej, okay. Vi kan selvfølgelig godt stadigvæk vinde sådan en Halloween spawner eller Halloween kittet. Det eneste vi skal gøre, det er, at vi går herind og vinder nogle flere keys. Så det er måske det, vi håber på. Det ved jeg ikke, men lad os prøve at se. Merch svær, det var faktisk... det ville vi gerne have jo. Sådan mand, vi har det bedste svær på serveren. Lol, jeg blev sådan næsten helt skuffet over det, men det mente jeg altså ikke. Det var ikke sådan, jeg ville. Det var fordi, jeg ikke lige vidste, hvad det var, jeg fik til at starte med. Men det var simpelthen merch svær. Det var det bedste svær på hele serveren. Damn, okay, det er godt. Det er faktisk rigtig godt. Det er jeg glad for. Det ved jeg ikke lige, hvorfor jeg ikke var det. Nice. Okay, det vil vi også gerne have. Det vil vi gerne have. Kunne man egentlig ikke få mere end det? Vi kunne have haft 40 lige nu, men det er fint nok. Det er fint nok. Lad os også prøve. Vent, hvad? Der står 64 Blaze Spawners. Jeg fik 16. Okay, det er en... det er fordi den... Okay, jeg fik 64 her, men det var fordi den lagde op i en anden en. Jeg blev lige helt forvirret. Okay, jeg blev lige helt bange. Okay, lad os prøve at se den sidste Halloween. Vi kan være heldige, guys. Vi kan være heldige. Er vi klar? Okay, 3, 2, 1. Kom nu. Nej, en Mina Minion mere. What? Ej. Okay, vi har seriøst været vold uheldige. Vi har fået 3 Mina Minions. Hvad sker der? Hvad er chancen lige for det? Okay, jeg ved ikke, hvad chancen er for det. Den er i hvert fald rigtig af det lille. Det er virkelig uheldigt. Ej, okay. Nå, vi fik da det bedste svær på serveren. Det er sådan, det er jeg glad for. Og så har vi fået vold mange Blaze Spawners og nogle Iron Golden Spawners. Jeg tror lige, hvis vi går til... Hvad vi skal gå til? Vi skal gå til East Go. Og så skal vi herop, fordi så kan vi lige placere... hvis vi lige går ind i shop, så kan vi lige købe nogle flere Iron Gunner Spawners. Ikke der. Vi skal herind. Og så køber vi... hvor er det her? Man kan også købe Blaze Spawners herinde nu. Okay. Lad os se. Iron Gunner Spawners. Hvor mange skal vi have, for at det går op? 4, 8, 12. Vi skal bare have 12, så vi skal købe 2 mere. Sådan der. Så kan vi lige placere dem heroppe nemlig. Jeg ved virkelig ikke, hvad vi skal køre med så mange Mina Minions. Okay, vi placerer lige dem her. Hvor mange skal der være i hver? 3. 3, okay, og der, og der. Sådan der, okay. Ej, jeg er virkelig... Hvad skal vi bruge så mange Mina Minions til? Jeg ved det slet ikke, vi har en her, og den... Altså, kisterne er fyldte. Jeg tømmer dem aldrig rigtigt, fordi det er ikke sådan rigtigt. Det er værd, ligesom, at bruge dem nu, hvor vi har sådan nogle kæmpe farme, og altså, når vi har vildt mange penge. Vent, hvordan er vi kommet op på 14 billioner nu? Vent, hvordan tjener vi så mange penge? Er der en, der har sendt mig penge? What? Der må være en eller... Nej, White Skull har sendt mig 5 billioner! Okay. Okay. Ja, det er også rimelig mange penge. Jeg er rimelig sikker på, at han har sendt mig mere end 5 billioner, fordi jeg havde meget mindre til at starte med. Jeg aner ikke lige, hvorfor han har sendt mig så mange penge. Det kunne være... vent lige lidt. Skal vi lige prøve at blive... Vi kommer lige på leaderboardet. Er vi klar? Det gør vi lige hurtigt. Vi køber vold mange af dem her. Vi køber os ned, sådan så vi har 5 billioner, tænker jeg. Lad os gå ind i shop. Kan man købe det herinde? Det kan man ikke. Okay, så må vi ind i blocks her. Så må vi bare købe sindssygt mange. Jeg ved ikke, hvor mange penge bruger vi på det her lige nu. Hvor mange penge bruger vi? Okay, hvis vi siger, at vi bruger... Hvis vi har købt 40, så er vi nede på 7. Okay, så køber vi lige lidt mere. Køber op til... Vi skal bare køre op til 64, tror jeg. Det er fint. Sådan der. Så kan vi simpelthen lige placere alle dem her. Okay, skal vi se. Jeg glæder mig virkelig til at se, hvor mange... hvor højt level vi kommer i. Det bliver spændende, det her. Okay, har vi overhovedet... Hvis vi ikke... Okay, vi er nede på 1,8.
Går vi seriøst bare efter at blive nummer 1 skyblock lige nu? Tror I vi kan det? Tror I vi kan? Okay, lad os prøve at se her. Kom så. Der, okay, vi køber lige 6 mere. Det kan vi godt lige gøre, kan vi ikke det? Hvis vi overhovedet rød. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, der brugte vi alle vores penge på, gjorde vi ikke? Det ved jeg ikke, om vi gjorde. Vi er nede på 800 millioner. Okay. Er vi klar til at se IS level? Er det 65 millioner? Nej. Nej, okay, det er 6 millioner. Okay. Åh, jeg blev lige helt bange. Jeg troede seriøst lige, det var 65 millioner. Men det ville have også været sindssygt, hvis vi havde fået så meget. Okay, vi har i hvert fald 6 millioner. Vi er ikke rigtig på leaderboardet, tror jeg. Det tror jeg faktisk ikke engang, vi er. Jeg havde virkelig troet, vi var på leaderboardet faktisk, efter hvor meget vi tjente på sidste gang, vi satte så mange der. Men jeg tror faktisk ikke, at vi er der overhovedet. Nej, vi er der ikke engang. Okay, vi har 6... Vi har 6 millioner i IS level. Okay, jamen fair nok. Hvor vi på vej deropad til gengæld? Vi er... Altså, prøv at se. Det her det er 8. Det her det er 10. Det her det er 11. Det her det er 11 også. 12, 20, ikke? Altså, vi burde ligge sådan... Hvis den gik videre, så ville vi ligge cirka her. Så... Det er fint nok, det er fint nok. Men jeg tror simpelthen, at det var alt for den her video her. I hvert fald tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I har nydt videoen. Hvis I har, så smid en lige kæmpe stort like ned på den. Der er sådan ja, en tommel op knap. Jeg ved ikke, om I kender den, men der er sådan en knap. Så I må meget gerne trykke på den. Det kunne være super fedt. Husk at subscribe, hvis I er nye. Det kunne være mega nice. Og vi fik lige en endstone mere. Men i hvert fald tak, fordi I så med. Og så håber jeg bare, at vi ses i næste video. Hej hej.